er det fedt at se så mange mennesker. Jeg hedder Lene, og jeg er holdkaptajn for Team Å-køkkenet. Det er første gang, jeg er med i Stafet for livet, men bestemt ikke den sidste. Jeg synes bare indtil videre, det er helt vildt fedt. Det er fedt at se så mange engagerede frivillige, som arbejder hårdt for at få dette her op at stå. Man kan bare mærke, hvordan I alle sammen brænder for det. Og det gør jeg også allerede. Det er stærkt vanedannende, vil jeg sige. Men jo heller ikke det værste, man kan blive afhængig af. I torsdags fik jeg en sms fra en af mine tidligere kollegaer. Nu har du skulle lige fået et sponsorat af Repa på 5.000 kroner. Jeg sprang rundt i struen og råbte, yes, yes, yes. Altså, jeg blev bare så glad. Det er sgu da livsbekræftende. I mandags blev jeg ringet op af formanden Jette Drejer, som spurgte mig, om jeg vil holde dette års spejdertale. Jeg blev på en gang meget beæret, men også lidt nervøs over at blive tilbudt dette hverv. Jeg tænkte, hvad har jeg at bidrage med? Og kan man holde denne tale, uden at følelserne løber af med mig? Det er ikke ligefrem hver dag, jeg stiller mig op og holder tale for så mange mennesker. Jeg fik et døgns tid til at tænke over det, og drøftede det med min nærmeste, min mand og min medarbejder og veninde, som har været min trofaste støtter under mit sygdomsforløb. Det endte med, at 90% af mig sagde, selvfølgelig skal du det. Her har du din mulighed for at fortælle dine oplevelser i kampen mod kræften, give andre håb og få takket en masse mennesker. Så som sagt, så gjort. Nu står jeg her og håber på, at jeg kan fuldføre dette hverv. Jeg vil gøre mit absolut bedste, men jeg er mega nervøs. Det er derfor, min stemme skælver, mine hænder og ben ryster, men det er det værd. For én ting er sikker, det her er jo i hvert fald ikke noget, jeg dør af. I marts sidste år opdagede jeg helt tilfældigt en knude i mit bryst. Det gjorde mig selvfølgelig lidt nervøs, og jeg gik straks til læge. Lægen var dog ret sikker på, at det ikke var en kræftknude, men selvfølgelig skulle den tjekkes. Så jeg ville få brev om mammografi og scanning. Jeg stolede trygt på min læge og var egentlig ret rolig, da min mand og jeg fredag før påske tog til undersøgelse i Viborg. Det viste sig dog at være mere alvorligt. Det var ganske rigtigt en knude, som muligvis kunne være kræft. Der blev taget biopsi, og da det var påske, kunne vi først få svar 10 dage efter. Frygt det værste, sagde sygeplejersken, så kan I kun blive positivt overrasket. Så var den påske ligesom ødelagt. Jeg frygtede det værste. Jeg googlede uafbrudt, dag og nat, alt om brystkræft. Det kan ikke passe, tænker jeg. Jeg lever sundt, jeg svømmer, jeg løber. Jeg bevæger mig i det hele taget hele tiden. Faktisk følte jeg, at jeg var i min bedste form nogensinde. Havde meldt mig til en halvmarathon om 3 uger. Hvad nu med det? Aldrig har en påske været så lang. Det blev tid til min dom. Desværre, sagde lægen, du har brystkræft. Så brød min verden sammen. Som jeg sagde til lægen, synes jeg, det var dybt uretfærdigt. Min far var død af lunge- og spiserørskræft i en alder af 44 år, og min mor havde fået fjernet det ene bryst på grund af kræft. Og nu også mig. Pyha, sagde lægen, det kan jeg da godt se. Men han beroligede mig og sagde, at han hverken havde planer om, at jeg skulle dø af det, eller have fjernet bryster. Om 2 dage har jeg en tid til en brystbevarende operation, så skal du regne med at have kemo, hvor du helt sikkert vil miste håret, og muligvis blive ret syg indimellem. Have strålebehandlinger og muligvis antihormonpiller i 10 år. Pyha, slug lige den. Og nej, kemo, et forfærdeligt ord. Jeg er selvstændig. Jeg forpagter Å-køkkenet på Danhostel Silkeborg, og jeg stod foran min travleste tid. Hvordan skulle jeg klare det? Var jeg nødt til at holde på vandrehjemmet? Hvad skulle jeg sige til mine 2 drenge på 16 og 19 år? Det står selv den dag i dag lysende klart for mig, da jeg sad med min bror i vores stue i Brastrup, og mine forældre fortalte mig, at min far havde kræft. Jeg husker hans og vores kamp. Desværre døde han præcis 1 år senere, og min angst gik selvfølgelig også på, om det samme kunne ske for mig. En hård tid ventede forude. Operationen gik godt, og min seje læge opfordrede mig til at gennemføre min halvmarathon om 3 uger, så kunne kemo vente til derefter. Jeg var virkelig i tvivl, da jeg især psykisk havde det skidt, og mine kræfter føltes langt væk. Men jeg gjorde det, og da jeg løb der i Billund Lufthavn midt om natten, kom kræfterne tilbage, og jeg tænkte, hvis jeg klarer det her, så klarer jeg også det næste halve år. Og i dag er jeg glad for, at jeg gjorde det. Jeg tror, det er en af grundene til, at jeg klarede den seje kamp mod kræften. Det næste halve år blev en hård tid for mig. Det var især psykisk min største problemer lå.
tror, det kan sidestilles med at have stress. Der er gode dage og dårlige dage. Dage, hvor man tuder hele dagen. Man har ikke længere selv kontrol. Ingenting kan planlægges, for man ved ikke, hvordan man har det i morgen. Frygten er flyttet ind. Man er ikke længere udødelig. Hver dag er en kamp. Kemobehandlingerne er for de flestes vedkommende forfærdelige. Jeg følte en enorm træthed, fik sår i munden, infektioner og kunne ikke længere løfte en indkøbspose med 2 liter mælk hjem fra Netto. Og hvor jeg for få uger siden havde løbet en halvmarathon, kunne jeg nu ikke længere løbe mere end 2 kilometer, uden at føle, at jeg var ved at dø. Man fatter det simpelthen ikke. Alt smagte af metal, og min appetit var lige 0. Jeg havde store problemer med mit immunforsvar, som blev mere og mere nedbrudt. Det gjorde, at jeg gang på gang blev sendt hjem igen uden kemo, da mine blodprøver ikke var i orden. Enormt deprimerende. For selvom man hader kemo, og det gør ved ens krop, så vil man godt bare følge planen og have det hele overstået. Til sidst fik jeg taget en knoglemarvsprøve, som jeg skulle vente svar på i over en uge. Her var jeg langt nede, da jeg var helt sikker på, at kræften nu var i knoglerne. Men prøven viste heldigvis, at mine hvide blodlemmer ikke var syge, men bare havde svært ved at gendannes på grund af kemoen. Så jeg måtte afbryde kemobehandlingerne undervejs, da det ville være farligt for mig at fortsætte. Hvilket jeg i dag er glad for, da jeg har set, hvilket følger mange oplever. Jeg har kæmpe respekt, for min medsøster, der har taget hele kampen. Det var hårdt at være selvstændig under mit sygdomsforløb. Jeg ønskede virkelig, at jeg bare kunne ringe og melde mig syg. På den anden side har jeg også været nødt til at tænke på andet end sygdom og død, hvilket sikkert også har været med til at holde mig oppe. Jeg har mødt stor omsorg, forståelse og støtte undervejs. Min mand har været en uundværlig støtte i dette her. Han har skulle klare 2 jobs, trøstet mig, taget sig af vores drenge og selv kæmpet med frygten. Min fantastiske medarbejder, veninde Dorte, har været der for mig både dag og nat, og har skulle træde til i tide og utide. Som da jeg stod og skulle bespise 100 lejrskolebørn, og pludselig fik et angstanfald. Eller da jeg blev indlagt midt om natten med infektion, og derfor ikke kunne tage morgenmaden næste dag. Et helt korps af familier og venner har stået klar. Dels har de hjulpet på vandrehjemmet, de har besøgt mig, de har ringet, de har sms'et. Jeg kan stadig huske en lørdag, hvor jeg havde fået kemo om torsdagen, og derfor lå hjemme med træthed, kvalme og ubehag. Jeg græd og græd. Ikke fordi jeg havde det dårligt, men mere fordi jeg var så rørt over, at lige netop nu var der et helt hold af familie og venner, der stod sammen og klarede mit arbejde på vandrehjemmet. Jeg er dem evigt taknemmelig. Jeg er glad for, at jeg nu er på den anden side. Jeg har stadig problemer med mit immunforsvar, bøvler lidt med bivirkninger af antihormonpillerne, og frygten og angsten for tilbagefald